Jeg hedder Jonas, jeg er 15 år gammel, og jeg kommer fra det her område i Nuborg. Vores firma hedder Pray for the World, og det går ud på, at man skal støtte de fattige, og der skal være fred i verden. Mit navn det er Yasir. Jeg kommer fra, jeg bor faktisk lige derovre, 285. Vi vil gerne give et budskab gennem vores trøjer, så der skal få folk til at tænke over, hvad der sker i verden og så videre. Jeg hedder Ernest Valde Michael, jeg er 13 år, jeg bor på Nyborgvej, og jeg går i 7. klasse på Munkebjergskolen. Det var Ibo, han kom bare på det, og så vi alle sammen vi var enige om, det var godt. Jeg hedder Ibo, jeg bliver kaldt Ibo, jeg hedder Ibrahim. Vi sad over i København, over i Mind Your Own Business firma, og så kom vi med alle mulige forskellige navne, bare fede mærker og sådan noget. Så sagde de, at der skal være et budskab for det, og så kom jeg med et eksempel, fordi jeg ikke forstod det rigtigt. Så kom jeg med et eksempel, hvor jeg sagde, for eksempel, pray for the world, hvor vi ønsker fred og sådan noget. Så sagde de ja, og så blev de vild med det. Og så sagde Ronny, det må ikke skifte, den skal I beholde. Og så ønskede vi også, at det var det rigtige. Det er fordi, at vi alle sammen, vi har en anden etnisk, altså vi kommer fra en anden sted. Og vores forældre, de er flygtet fra krig, fattigdom og mange andre ting. Så vi synes, det var en god idé, at vi skulle også tænke på det, fordi vi er jo anden generations. Så i stedet for, at vi bare glemmer det og lever normalt, så skal vi tænke på andre, hvad der sker. Det har været en fed oplevelse. Der er ikke engang, der har prøvet det før og sådan noget der. Så ja, det er en god mulighed. Vi har fået mere viden om salg, økonomi og så videre. Alle de der ting, design og sådan noget. Det har både været optur og nedtur. Nogle gange har vi haft det dårligt, hvor der næsten ikke sker noget. Og så nogle gange har det været rigtig godt. Men når der ikke sker noget, så er det på en måde vores egen skyld, fordi vi ikke tager det seriøst. Sådan er det nogle gange, hvor man ikke tager det helt seriøst. Vi deler flyers nu ud, vi deler vores Facebook-side, så siger det til vennerne, de siger det videre. Jeg har solgt det til en klassekammerat, eksempel. Så går han med det, så er der nogle af hans venner, der ser det. Han fortæller, hvor han har det fra. Kan det være, der er flere, der køber det? Mange af dem har set vores trøjer her i området, og de synes, de er fede. Mange af dem har kunne tænke sig at købe sådan noget. Vi er allerede gået i gang med at sælge. Vi for i lørdags, tror jeg det var, så var vi i boksestævne i Vollsmose, og der solgte vi lidt. Altså, jeg har lært at blive mere ansvarlig og tage ansvar for tingene. Jeg har lært meget af det, fordi at jeg selv har tænkt mig at være måske designer, når jeg bliver lidt ældre. Og pray for the world, eller selve mind your own business, er noget, jeg kan tage med op til det, hvor jeg så kan bruge det. Jeg er blevet meget mere imødekommende. Jeg går hen og hilser på folk og sådan noget der. Samarbejde. Jeg bliver meget bedre til at samarbejde med mine venner og sådan noget der. Vi kommer fra et stille og roligt område, hvor der ikke sker så meget, men hvor der er mange indvandrere. Der er nogen, der er bange for at gå udenfor. For eksempel nu, når jeg er sammen med mine venner, og vi bare går rundt her, så er der nogen, der er bange for at gå forbi. Og det forstår vi nogle gange. De bliver lidt bange, når vi står i sådan en flok, når det er mørkt. Hætter på og sådan noget der. Ja, jeg bliver irriteret, fordi jeg kan ikke lide, når folk bliver bange for mig. Det er ærgerligt. I stedet for, at de kommer og hilser, de kunne komme og hilser, så kunne jeg give dem et smil tilbage. Jeg føler sådan, at jeg bliver irriteret. Faktisk meget irriteret, fordi jeg kan ikke lide, når folk bliver bange for mig. Jeg vil gerne møde folk. Jeg er meget imødekommende. Så jeg forstår godt, fordi de bliver bange. Jeg tænker, at der ikke er nogen grund til, at de bliver bange. Eller er bange. Vi taler ikke med dem, så går vi bare forbi, og så går de bare forbi i frygt. Snak til dem ordentligt. Snak til de personer, som er bange for en. Vi pray for the world jo, og så skal vi også være et godt forbillede, eller opføre os ordentligt osv. Det her er specielt, fordi jeg er sammen med mine venner. Det er altid en god ting. Og så samarbejder vi, og så får vi en rigtig god ting ud af det. Mine forældre, de synes, det er en meget god idé, og de synes, det har et meget godt budskab, fordi de har jo selv oplevet det, som jeg sagde det tidligere. Og så synes de, at det er rørende også, at vi tænker på det.